Så starter rundturen. I kan lige se op på første salen her. Ja, vi har skiftet Toyotaen ud med en Ford. En stor blå traktor. Det er nok noget, de lige har stillet til lejligheden. Vi regner ikke med at beholde den. Så går vi ind her. Kom indenfor. Jo tak, det var da en dejlig værtinde, vi har her. Så nu kigger vi ind. Der er lidt mere lys, end der plejer at være. Vi runder lige Ida og se. Nu er der kommet fliser herude i bryggerset. Og her kan vi se, hvor vores vaskemaskine og tørretumbler skal stå. Og her har vi det varme vand og alle installationerne. Og hvis vi kigger ind i hjørnet, så kan vi ikke se noget som helst. Men der kommer et gæstetoilet. Nå. Så drejer vi rundt om hjørnet og ser, at der er en masse maling og spartelmasse fra Sverige, ser det ud til. Det her køkkenet skal være. Og en lille fikse halvmur. Og der var Ida. Og nu kigger vi ud på den dejlige terrasse, hvor vi skal være her til sommer. Og brændeovnen er ikke sat ind endnu, men hullet er der. Og et lille vy rundt i stuen. Der er trappen. Sådan. Og der kan man se endnu en af de bebyggelser, der er herude. Det er også en del af det projekt, som vores hus er en del af også. Der er allerede børn ude at lege. Det er jo næsten som at være hjemme i Harlev for 30 år siden. Nå, vi går ovenpå. Det er denne vej. Det er denne vej. En dag køber jeg et skilt til Ida, hvor der står bred last. Men det bliver ikke i dag. Det kan hun få i fødselsdagsgaver. Så se. Nu panorerer vi lige lidt op her, så man kan se, at der er dejligt højt til loftet der. Og et fikst lille rækværk, så man ikke falder ned. Ja, nu er radiatoren også kommet op og hænge her inden for de sidste par dage, kan vi se. Her er udsigten, når man kommer op. Og så er der skillevæggen, som vi har valgt, sådan at vi kan få et værelse herinde. Lad os lige gå ind og se på værelset. Her har vi værelse med udsigt. Må man sige, her bliver udgang til den altan, som vi skal have her oppe. Det bliver rigtig fint. Så kan man sidde derude og kigge på alt det liv, der skal være herude. Vi panorerer lige rundt, der har vi væggen med radiator. Her er det også, kan man se, forholdsvis højt til loftet, og det bliver dejligt. I hvert fald for dem, der ikke skal hænge lamper op. Så er det ud af værelset igen. Ida er i gang med at måle op og kommentere på den uheldigt placerede radiator, men der er jo desværre ikke gulvvarme heroppe. Vi regner med, at der skal være et lille arbejdsrum af en art her, når man kommer op ad trappen. Her er et andet rum, der er allerede gjort klar til, at vi kan feje, kan man se, at der er kosten. Det er badeværelset, vores badeværelse. Her skal vasken være, og der er udtag til de 2 kuber og til spejlet der. Derovre skal toilettet være, og så har vi et dejligt ovenlys her. Der er simpelthen rigtig højt til loftet, det er rigtig dejligt. Og herinde, der har vi badet Bruse Nischen. Man kan se med fine mønstre på i sorterne.
Der er ikke så meget nu, men det kommer. Så fortsætter vi vores rundtur her. Her er det lille værelse. Der kan man se, hvordan det skråtag det bliver til et vandrettag herinde. Der har vi vinduet, hvor vi kan se over til alle naboerne. Vi kan også se her lidt spejlet, at det er solgt. Ja, det er det, nemlig til os. Der er villaer i 3 rækker efterhånden. Der er også stadig arbejder at gøre, for eksempel derovre, kan man se. Men det her værelse er ikke helt så stort som det andet, vi lige var inde i. Der er en niche her omme bagved. Det kunne man jo bruge til et skab, eller hvad man nu har lyst til. Sådan her ser det i øvrigt ud, nedenunder gulvet. Det er ikke noget, vi normalt kommer til at se, eller ikke noget, vi normalt ser noget til, og det er heller ikke noget, vi forhåbentlig kommer til at se særlig meget til. Men det er jo lidt spændende at se, hvordan det ser ud. Så er vi inde i soveværelset. Det er det samme. Der er stadigvæk lidt højt til loftet, og så skråner der bliver vandret. Radiatoren der under vinduet. Vi kan også se her, hvordan alting går ned. Og ellers er det faktisk samme udsigt som inde ved siden af. Og det var faktisk det. Så har vi været rundt i hele huset. Og Ida siger farvel. Farvel. Har dejligt, var. Det er der nemlig lige præcis. Nu skal vi i gang med at måle.